Hej så YouTube, det er mig, Daniel, og jeg har en ny video her, og som I kan se, så er det gammelt version af Minecraft, men det er for at det her mod, jeg har installeret, skal virke. Nu, det er så en overraskelse, hvad det er for en mod, så skal vi kalde den her Let's, ja bare Let's, så der er nogle world options, yes. Sådan der. Det er der altså ikke. Jo, kun lige den sidste dernede. Og den skal jeg bare have enabled, så det er fint. Jeg har faktisk ikke rigtig prøvet at lege alt for meget over med den her, før jeg lavede den her video. Jeg vil gerne være en elf, og jeg skal være ranger. Så den der. Der lagger en lille smule. Nederen, og så spawn i en jungle. Spændende. Hvad er det, jeg hørte? Hørte det der? Scan. Lad os bare slå den. Ja. Give me your mate. Nej, fløj ned. Hvad er man for en her? Ja, men den her mod, det er sådan en sådan en mærkelig en for det her. Det er sådan en mod, som jeg har installeret via den Jobbox eller Jobbox. Det er faktisk en del af Jobbox. Jeg drejer ret lige ham der. Okay. Det er herregrineren, og det er sådan noget dungeon noget. Det hedder faktisk hack/mine, tror jeg det hedder. Det er rigtig skægt. Og så lykkes jeg lige heroppe i hjørnet. Rips, deroppe. Der er der sådan en lille minimap. Nå, nice. Det er også Optifine på. Jeg tror der er noget spændende dernede. Hvad fanden skal jeg for det, jeg tror jeg derovre? Spændende. Det kan helt ud som om det er noget jeg kan udlægge. Men det må vel være fordi at der er en indgang et eller andet sted. Måske burde jeg til at kigge på en minimap. Der er nogle mærkelige ting deroppe. Jeg kan gå op og tjekke dem ud. Og de der hvide streger der på minimappen der. Jeg kan climb dem her, nice. Nå, det er bare box, eller... Nej! Det er ikke lige tænkt over. Gås! Kan du så gå væk med dig? Jeg kan ikke ramme, mand. En husene fucker også helt vildt, mand. Røv i til mig. Fedt her. Så skal vi lige gå ned i den her. Jeg ved, hvad fanden det her er. Chest. En bue. Med nogle masse ting herinde i. Jeg har faktisk prøvet det en gang før, men det er ikke flere lang tid, men jeg har prøvet lidt. Nej, det er der for noget. Hvorfor lyder det ligesom spiders, det er forkert. Hvorfor er det, jeg rammer helt af helvede til? Jeg vil ikke skifte til den her bue, der er på. Durability, smart. Den skader også meget mere. Dejligt. Shit! Skal vi da bruge sådan en spell her? Sådan noget. Så er det her. Fancy nok. Så går vi. Dør! Dør! Dør også dig sammen. Dør!
Og dø! Ja, okay. Jeg er ret svært, jeg ved det godt. Men den her YouTube-channel, det er nok... jeg tror måske, at den her uge bliver uploadet på sådan en ven Mads her. Min ven Mads, han har en channel. Sådan en community channel, hvor folk kan uploade sine clips til. Der rører det måske også op på, fordi så jeg kan få nogle views, i stedet for det bare på min egen channel. Hvor der er ikke rigtig nogen, der kender den. Så. Den er sgu da smart. Jeg ved ikke, hvorfor min mus fucker. Den fucker altid, når jeg recorder. Og så fucker den, når jeg har min server åben. Jeg har også en bucket server. Der kommer måske også en video her. Videoen om den. Wow. 2 mod 1, mand. Det er ikke fair. Hey. Hvorfor er det langt? Den har droppet det samme. Hvad er det? Måske det er jo ikke den her hurtigt. Nej, spil lige her på det. Man, det her det er røvspooky. Eller det er ikke røvspooky, det er røvsvært. Cursed Bolt. Ved jeg det er. Noget man kan bruge måske. Sejt. Okay, det er pænt boss der. Det er fordi den anden jeg havde, det var mage. Og det her det er sådan nogle af de skade, som der mage også havde. Jeg havde ikke spil. Nej, godt. Nej, jeg vil ikke dø. Nej. Tag min bue frem. I rammen. Altså, men du er ikke noget problem for mig, du. Selv du er level 2. Oh yeah, det går da fint nok. Det kan godt være, det er lidt kedeligt for jer at se på, men det er det i hvert fald en af de serier, jeg kommer til at lave. Jeg har også du ved, i Jobbox, der er der forskellige ting, man kan vælge imellem. Der er sådan en speciel launcher, som jeg siger hernede, så den ser den anderledes ud, hvor der er nogle forskellige ting, man kan vælge imellem. Og der er der også en, der der bare hedder Jobbox. Og der var der, så jeg installeret noget ekstra på, som er, hvad hedder det nu? Det der, hvor man har sit eget kingdom og sådan noget. Ja, det kan jeg ikke huske. Nej, det er der allerede på. More Cruising Weirdos mere. Det er også meget nice. Det er også en serie, jeg vil blive lidt værd, fordi jeg vil køre. Og jeg stopper den her video, når jeg dør. Som det selvfølgelig ikke håber, jeg gør. Men det kunne jo godt være. Det kunne godt ske. Wow. Hey. Nej. Nå. Det skete lige da jeg sagde det, så vi ses, YouTube. YouTube siger så. Ja, vi ses, folkens, en anden gang på den anden tidspunkt. Hvor jeg så prøver at tage den der dungeon i stedet for den ser meget nemmere ud. Og så stiger der lige nogle flere levels og sådan noget. Men ja, vi ses.